Hej alle sammen og velkommen tilbage til Oakfield Farm. Vi har lige netop fået marken havlet færdig. Sådan der, og skal vi lige have den spillet af. Nu skal jeg spændt af den hav, der sidder der på. Det er fået min, så kan jeg vide, om vi bare lige skal lade den stå heroppe, eller om Nils Hansen, han kører den ned til mig. Så næste job i dag er faktisk at køre ned og lege en maskine mere til Nils Anton, så vi kan få noget af alt hans skylde fjernet. Og det jeg har tænkt mig at gøre, det er, at jeg har tænkt mig at køre op og begynde at køre gylde på en af hans marker, der faktisk ligger oppe bag ved min gård. Og lige hvor nummer marken har, det kan jeg ikke huske, det er sådan set også lige meget, for jeg ved, hvor den ligger hen. Han har jo faktisk en kæmpe stor mark, der ligger lige ud for min gård, og så har han lidt længere op ad vejen, inden man kommer op til min mark deroppe. Der har han faktisk også en mark. Så ja, nu kan jeg jo egentlig selv have taget den hav med hjem, men nu lader vi bare lige stå op i Nils Anton forløbig, og så må vi se, hvornår vores bygninger de er klar, medmindre Nils Anton han vælger at køre den hjem til mig. Det bestemmer han egentlig selv. Jeg ved ikke, hvad han havde af planer i dag. Men jeg har planer om at køre ned og lege den største gyllevogn, jeg overhovedet kan finde. Og så skal vi snart få kørt noget gylle ud. Ikke fordi hans gylletank, den er ikke så voldsomt stor, men vi skal jo helst gerne hjælpe Nils Hansen, så han ikke skal bruge penge på gødning, selvom han er nået stående. Men jo længere tid det kan blive stående, det bliver jo ikke sådan lige for gammel. Og så kan jeg hjælpe ham med det i stedet for, fordi jeg synes ikke, jeg har set nogen gyllevogn op ved ham. Men det er jo lige meget. Vi er nødt til at hjælpe en ven i nød. Så det er egentlig det, vi har planer om at gøre. Når han nu er så elskværdig, lad mig sove på sofaen op ved ham. Han kunne egentlig godt have sat en seng op, eller lavet et rum, eller et eller andet. Jamen, nej, det behøver han selvfølgelig ikke. Det er fint nok, fordi jeg har jo ikke planer om at skal være deroppe ret længe. Med mindre at... det kommer an på, hvad de finder ud af herover selvfølgelig. Ja... De nåede mega meget i går. Det er jeg mega glad for. Så kan jeg få grisene kørt hjem snart. Så kan jeg begynde at passe dem derhjemme. Så jeg skal også have begyndt at køre nogle maskiner. Det kan jeg selvfølgelig sige til Nils Hansen, om han ikke kan gøre. Fordi vi skal da bruge en kornvogn. Og vi skal bruge en vandvogn og noget til at strø med. Jeg ved ikke, om han har tid til det i dag. Ellers så skal jeg måske bare lade være med at spørge ham ad. Og så lade ham koncentrere sig om sit eget. Nå, det finder jeg ud af. Nu er jeg i hvert fald snart hen ved forhandleren, og så må vi ind og se, om han ikke har et eller andet stående, vi lige kan bruge, som vores traktor for øvrigt også skal være stor nok til at køre med. Så hvis jeg nu sætter den der... Han har ikke lige fået givet en pris på den traktor der endnu. Det kan han nå for øvrigt godt snart skynde sig lidt at gøre. Hvad har vi? Gyllevogn. Slurry tanks, der er nogle ret store nogen. Jeg synes, det giver ikke mening at bruge den der, når det kun kan være 55.000 liter i. Det synes jeg ikke, det gør. Det kunne altså være sjovt at prøve. Der er... Er det en gyllevogn? Det er det. Jeg tror, det var en vandvogn. Nej, der kunne også være vand i, kunne det ikke det? Nej, det er så kun til gylde. 10.000 liter. Det ligner mistænkeligt meget, sådan jeg har vand i. Den her 30.000 liter, 240 heste med slangeudlægger. Hvad kan der være i den der? Der kan være 34. Og den er 36 meter bred. Den her, den er 30. Jo, vi prøver at se, hvad det koster at lege sådan en der. 10.000. Det var også en slags penge. Men jeg er sikker på, at hvis Nils Hansen får tingene til at fungere igen, så tror jeg, han vil gøre alt, hvad han kan for at få betalt tilbage. Den her, den leaser vi, og så har vi faktisk brugt nogle penge på det. Men det kunne jo også godt være, at vi kunne bruge vognen til at gøde nogle af vores egen marker med. Noget andet, jeg skal faktisk gå ind og have betalt noget af min gæld i dag. Det har jeg tænkt mig at gøre i hvert fald. Det der, det bliver ret svært at få spændt på, kan jeg se. Sådan som det står. Og gyllevognen kan jeg jo da sikkert få spændt på, men lige at få slangeudlæggeren på derom, det kan godt blive en lille smule sværere. Også på med den. Nå, det bliver sat på det hele. Det var godt. Og så skal vi lige se, hvis vi nu bakker lidt med den her, så vi kan komme rundt og op foran. Nå, jeg får lige spændt på i en fart, og så drøner jeg op ad mod Nils Anton igen. Så kom vi næsten op til Nils Anton med ikke verdens største gyllevogn, men den er godt nok stor. og kræver 350 heste. Vi har 445 at gøre godt med under hjelmen af den her dejlige store klasse. Og lige foran, der kører Nils Hansen faktisk uden harve, så mon ikke han har været nede og sætte harven nede på min gård. Nu ved jeg ikke lige, hvad der er nemmest for mig, om det er at køre den her vej rundt, eller hvad det er. Det kan jeg jo lige se. Det tager sikkert også voldsomt lang tid. Jeg ved ikke, hvor stor en pump han har til at fylde i med. Det får vi lige at se. Åh, jeg skal lige have fat i Nils Anton. Hej, Nils Anton, kan du ikke... hvis du ikke har en hel masse at lave i dag, har du det? Åh, super godt. Kan du ikke køre det, vi skal... Jeg har fået at vide, at grisen egentlig gerne må komme hjem. Så hvis du tager det af mine maskiner, der skal bruges til at fodre grisen med, kører det ned på min gård og sætter det om bag ved et eller andet sted, og så... kunne du egentlig også køre op, og så gå ind og høre, om du ikke må låne lastbilen og vognen deroppe, fordi så begynder vi bare at køre grisene hjem. Fordi så går jeg i gang med det gyldehalløj her. Er det okay med dig? Ja, super godt. Jamen, vi ses senere så. Sådan. Det havde han faktisk tid til. Jeg ved godt, nu kunne han selvfølgelig have kørt gylde ud, men... nu holder jeg jo lige med den, og så kan jeg jo sådan set lige så godt gøre det. Så skal vi lige have startet. Jeg er spændt på, hvor lang tid det tager. Ah, det går rimelig stærkt faktisk. Så det er ikke noget, vi skal vente flere timer på. Jeg kan huske, og der var simpelthen sket en fejl for mange, mange år siden. Det allerførste sted, jeg arbejdede på land, det var der, hvor jeg kørte rundt i en Ferguson 165 og en lille 4,5 tons skyllevogn. Den hed Korgan. Jeg skal ikke sætte og reklamere, men jeg tror ikke firmaet findes mere. Det kan godt være, den gør det, det skal der være usagt, men jeg har ikke set dem for nylig. Og det tog nok et kvarter, eller måske 20 minutter, det er lidt svært at sige, fordi jeg var ikke så gammel længere. Jeg kunne godt klokken, men det tog mega lang tid at fylde den her gyldevogn. Og der kørte vi jo faktisk rundt i lang, lang tid og ventede. Når han venter på mig, så kører jeg først. Der kørte vi jo faktisk, eller jeg tror vi kørte i et års tid eller halvanden med... Hvor det tog så lang tid at fylde den her gyldevogn. Indtil en dag, hvor sønnen nede fra elektrikerfirmaet kom ud og skulle kigge på et eller andet. Og så spurgte... ja, Karsten hed han faktisk, ham jeg arbejdede for. Om det kunne være rigtigt, at sådan en pump, der nu er der så ved at være nogle år gammel, om den skulle tage så lang tid at fylde op. Jamen det kunne han lige gå op og kigge på. Så var der blevet byttet om på to ledninger. Der var nok to faser, der var blevet byttet om på, så pumpen kørte den forkerte vej, så det var egentlig helt utroligt, at den overhovedet kunne pumpe. Og da pumpen kom til at køre den rigtige vej, så skal jeg lige love for, at den kunne fylde. Ikke så hurtigt som i dag. Men så tror jeg, vi var nede på 4 minutter for 4.500 liter. Så blev det jo lige pludselig sjovt nok at køre gylde ud. Man skulle ikke sætte inde i en traktor, hvor der ikke var hverken døre eller noget som helst, der sætter fryse, imens man ventede på, fordi det var faktisk ret koldt om foråret og efteråret, når man kører gylde ud. Hvis det regnede lidt, og det blæste lidt, så blæste det lige nøjagtigt igennem et førerhus. Og så sagde man derinde, det blev smadret våd. Og det var ikke så sjovt. Men pumper i dag, de pumper sikkert lynhurtigt. Pumper på slamsuger er sikkert oplevet bedre end slamsuger, jeg har kørt med. Fordi den var også mega langsom, og man kunne ikke høre overhovedet, eller jo, man kunne høre, hvornår slamsugeren var fuld, men det kunne man sagtens tage fejl af. Det har jeg faktisk taget fejl af en gang, og så kørte jeg jo 5-6 km ud på vejen for at læse af, og så var der nærmest ingenting i. Det var mega træls, fordi den lige gav en lille bitte mislyd, og det var ikke så godt. Men så var jeg nødt til at vente. Men det var sjovt at køre med slamsuger, det kunne jeg faktisk godt lide. Når der ikke var andre, der så på det, fordi når de andre, de kørte med den, så kørte de jo hen og stoppede, og så op med... Ja, vi kaldte det en kran. Der var slangen sidder på, og så hejste vi den over i tanken. Og så holdt vi og pumpet. Ja, jeg synes, at det var jo ikke ret meget sport i. Det kunne enhver finde ud af. Lige på nær mig, selvfølgelig, fordi at, jeg kørte jo nogle gange rundt med en halvtom vogn. Men det var, fordi min hørelse til Sydland ikke var ret god. Men jeg fandt jo ud af, at mange af de steder, hvor vi var, der var der jo totalt frit rundt om gyldevognen. Så når jeg kom hen til gyldevognen, så på vej hen mod den, så hejste jeg kranen op over i tanken, og så kørte jeg bare rundt, imens jeg tankede. Det måtte vi ikke. Jeg ved ikke hvorfor, men det er jo selvfølgelig en ret stor belastning på drejeskamlen, der hvor kranen den sad fast, men det var jeg egentlig glad med. Jeg sparede en frygtelig masse tid, jeg kunne få kørt en hulens masse gylde ud i forhold til nogle af de andre. Og der var ikke rigtig nogen, der vidste, hvordan jeg gjorde, for jeg skulle i hvert fald nok lade være med at fortælle, hvordan jeg gjorde, fordi der havde jeg jo fået en kæmpe skiballe for én gang. Nu er jeg lidt spændt på, om det er den mark herinde, der er Nils Antons. Det er det. Ej. Åh. Det er vissen. Den mark her. Den har... Nå, den har tilsyneladende været sået op, og så har man glemt alt om det. Nå, det ser faktisk mere skidt ud end først antaget, synes jeg. Fordi det er jo ikke så godt. Det er jo penge lige ud af vinduet. Nå, det kan vi ikke gøre så meget ved. Nu skal vi have de her 36 meter gyldevogns klappet ud, og så skal vi se, om vi kan få sat GPS'en op. Bliver den bredere end det her? Eller er det her 36 meter? Det er godt nok om meget alligevel. Nu ville det måske være dumt, og man plejer jo faktisk at starte modsat enden. Men ja, det gør jeg. Jeg kører altså over og starter over i den anden ende her, for ellers skal jeg til at ligge og køre i det gylde her hele tiden. Det gider jeg ikke. Så kan jeg lige se, hvor hurtigt vi kan køre heroppe af. Nu begynder det jo at gå lidt opad. Det ser faktisk ud som om, at vi trækker det fint. Sådan, så kan vi så... hvad med GPS'en? Hvordan kan vi sætte den? Nå, det bliver jo ikke så nemt at sætte GPS op efter det her. Så skal vi lige have det her til at... Så skal vi lige have den der sænket. Ja, jeg kan ikke rigtig lige se, der kommer noget ud, men det gør der åbenbart. Så hvis jeg ikke kan se det, så kan I nok heller ikke. Nå, det er der ikke noget at gøre ved. Det kommer noget ud, det kan jeg se. Tanken den bliver i hvert fald mere og mere tom. Så hvis jeg lige bare sætter en GPS her, så er det den retning, vi kører. Den tømmer da lynhurtigt. Det er ikke lige min plan. Sådan, så slår jeg lige fra, fordi så kan vi nemlig lige køre herop. Nå. Det var ikke lige min plan, at det skulle gå så stærkt med at få den tømt. Så den blev faktisk meget hurtigere tom, end jeg lige regnede med. Og jeg kan egentlig godt se, hvor langt jeg kommer, fordi jeg kører jo alt det her afgrøde ned. Nu skal jeg lige spørge Nils Hansen ad, fordi det skal ikke have 30 kubikmeter per hektar. Det er for mig et. Det er jeg sikker på. Jeg vil jo måske sige, at det skal have... hvad skal det have? 14-16 stykker, vil jeg gætte på. 15 måske. Så jeg tror, at det får lige nøjagtigt dobbelt så meget, som det skal have. Men det drøner jeg lige hjem og hører Nils Hansen om, og så kører jeg selvfølgelig op og spreder lidt mere. Men... nu er jeg altså lige spændt på den mark der, fordi det ligner altså også noget, der er vissen. Det skal jeg altså også ligne at se. Fordi så skal vi jo have gang i det store udstyr. Så står det værd til en... ja. Ja, det kan jeg simpelthen ikke glemme. Det virker som om, at det hele det har været noget rodet. Der er også lidt rodet hernede i mig, faktisk. Min bil, den holder bare der midt i det hele, og... nu kan vi lige løbe herned og kigge. Det er det samme. Det er det samme. Nå. Det er to ret store marker med raps, som er blevet syltet. Og ikke i den forstand, at man har syltet raps, ligesom man sylter agurker og sådan, og det er overhovedet ikke det, jeg mener. Men jeg mener selvfølgelig med, at man egentlig lidt har glemt, at man har haft, ellers har man bare haft for meget om ørerne. Det kunne måske... virkelig lidt som om, at Nils Hansen, han har været i en eller anden form for stresstilstand. Der kom Nils Hansen. Så kan jeg lige spørge ham ad med det samme. Så vi så lige hopper ud. Sådan. Nils Hansen, lige nu der får det faktisk 30 kubikmeter per hektar. Det er ikke lige rigeligt. Skal vi ikke give det 15 i stedet for? Åh, super godt. Jamen det gør så. Nå, det var godt. Han plejer faktisk at give det omkring 15. For han plejer at have maskinstationen til at køre det ud, så... og de plejer at give det lige omkring 15. Det De siger, det kan godt være lidt svært lige at ramme helt nøjagtigt, men det prøver jeg i hvert fald. Så nu er der chance for, at jeg kan køre frem og tilbage, og frem og næsten tilbage. Kunne jeg forestille mig. Marken den bliver selvfølgelig længere og længere, jo længere jeg kommer over. Men hjem og hente et læs mere, og så skal vi selvfølgelig bare have ned en gang til. Så er vi her med læs nummer 2. Og nu prøver jeg at vente med at tage det her forære til bagefter. Det ved jeg ikke lige helt, hvordan. Jeg plejer jo at tage foræren først. Så det er jeg lidt spændt på, hvordan det kommer til at gå. Så skal vi lige have den der klappet ud. Sådan. Og start op. Og over herfra kan, nu kan jeg faktisk godt se gylden derovre. Det er fuldstændig blank. Så det er faktisk, det virker fint. Ja, det ligner faktisk egentlig, der er blevet kørt gyld ud. Så det er jo, passer jo godt i spænd med, at det er der faktisk. Så stopper vi lige, mens vi kører ned i den anden ende. Så hvis vi nu lige hæver den der, hvad så? Kører vi så stærkere? Ja, det gør vi faktisk. Og så vender vi hernede. Hvis vi kan, uden at rage ind i de busker der. Det er ikke sikkert, vi kan det. Jo, det kunne vi godt. Det er derfor, jeg faktisk helst vil lave foræren først. Fordi så har jeg en idé om, hvordan og hvorledes. Det er den der, den starter vi igen, og så... Sådan der. Og så er det bare dernede af. Nu bruger den ikke så meget, og det er faktisk også planen. Fordi vi skal jo ikke overgøde. Jeg har arbejdet et sted, hvor man var fuldstændig ligeglad med, hvor meget gylde det fik. Når vi kom ned i enderne og skulle vende, så fik vi at vide, at vi ikke skulle slå gyldevognen fra. Den skulle bare pumpe og pumpe og pumpe ud. Så det blev værre og mudder nede i foræret altid. Det synes jeg lidt, det var noget svineri, men sådan var det. Der. Og så er man jo nødt til at gøre, hvad der bliver sagt. Hvis man stadigvæk vil have sig et job, selvfølgelig. Den er... Ej, jeg kommer rundt. Jeg kan nok vide, om det er bare held hver eneste gang. Det kan den ikke finde et spor nu, det kan den godt. Jeg tror altså, jeg er nødt til at køre 2 gange i forære. Fordi at jeg har valgt at gøre det på den måde her, så har jeg ingen idé om, hvornår jeg egentlig skal stoppe. Men det finder jeg ud af. Nu kan vi lige prøve at kigge her indenfra. Og der er jo måler på. Lige derovre, der er sådan et lille pind og sådan en gul pil. Der kan man se, hvor meget gylde der er i. Jeg synes, det er mega godt lavet. Så de her Samson-vogne her, de er super, super fine. Dem bruger jeg ikke så tit. Også fordi jeg ikke så tit kører med så stor maskineri, som vi egentlig gør i den serie her. Men selvfølgelig skal vi jo køre med det, der er her. Så kan vi jo lige dreje, inden vi slukker den. Ja, om jeg så skal køre 2 gange i forære, så må jeg jo gøre det jo. Nu fik jeg den lige slået fra os. Så sætter vi den i gang. Der bliver noget overlap, men det tror jeg, det er jo... Hvorfor kører den den vej? Det er fordi, jeg kan få den sat til. Nå, der bliver måske også nogle helligdage. Men det er... Man kan se, der er sådan nogle små firkanter histepis på marken, der ikke tager imod gylden. Det er faktisk de steder, hvor season måtte gå ind og har gjort sådan, at der ikke kan gro noget. Lige netop der. Så nu passer det jo næsten med, når vi kommer herned, så er den tom. Så ved du hvad, vi... vælger egentlig bare lige at pakke den sammen nu, når vi holder hernede. Jeg ved godt, når der er 2300 liter i den, så er det måske lidt frås, og så skal jeg til at ligge og køre hjem med dem, for nu har vi jo faktisk kørt helt herned. Men det vælger jeg at gøre. Fordi inden jeg får vendt rundt og alt muligt, der kunne jeg have nået og kørt helt læs nærmest. Så er det op til Nils Anton. En gang til at hente, hvad var det, 34.000 ud af hans ret store gyldetank. Så er jeg på vej med nok det, der bliver sidste læs op på den mark deroppe. Og så er det faktisk gået fint. Jeg synes, jeg har før kørt gylle i farming, hvor traktorer de har problemer med at slæve, fordi jeg er altid sådan nærig med, at jeg skal ikke have så store maskiner. Og med det her, den har bare trukken, og det er vel enhver traktor, den størrelse selvfølgelig har gjort, så det er jo nok ikke nødvendigvis, fordi det lige står klads på den, at jeg synes, den er så eminent. Jeg synes bare, det er rart, når man kører med så stor en gyllevogn, at det så også bare trækker. Så skal vi lige have den der pakket ud. Så lige herop, hvor vi er kommet til. Det er jo lige netop her et sted. Hvis jeg lige svinger op her og trykker GPS, trykker på den der, og så er vi i gang. Man skal faktisk huske at sænke bommen bagpå, ligesom når man kører med en eller anden maskine bagpå, inden man overhovedet kan sætte den i gang. Så det skulle jeg lige have fundet ud af, hvordan det fungerer. Det fungerer fint. Og jeg kan huske, at jeg har før bøvlet med de her kæmpe store gyllevogne. Når jeg har engang kørt med den der gule, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Men den der in-game, den har jeg før kørt med. Og jeg kan huske, det var noget værre bøvl. Fordi jeg kunne simpelthen ikke huske, hvordan man gjorde. Nu skal vi passe på lygtepælen der, eller ikke lygtepælen, men elmasten. Den kan se ud til at gå forbi. Og så... Jeg ved ikke, om det kan betale sig at sætte GPS'en på her, men nu gør vi det lige alligevel, for nu vi overlapper jo en hel masse ude i siderne der. Og jeg tror, når jeg kommer herover, så fortsætter jeg egentlig bare rundt, og så må jeg så håbe, at jeg kan nøjes med en gang. Det tror jeg ikke, jeg kan. Jeg tror, der kommer nogle helligdage, hvis jeg gør det. Og selvom det ikke er min mark, så vil jeg selvfølgelig gøre det ordentligt alligevel, fordi vi skal jo gerne have en masse udbytte ud af den mark her, og så... går jeg ud fra, at vi kan få betalt noget af Nils Antons gæld, eller jeg kan hjælpe ham med det i hvert fald. Og når det så er betalt, må så ikke, eller det får vi jo forhåbentlig betalt, må så ikke, at han på en eller anden måde har lyst til at betale tilbage. Det tror jeg, han har. Hvis han kan. Hvis han vælger at blive ved med at have gården. Hvis han ikke bare siger, nu har jeg sat den til salg, jeg vil prøve noget andet. Og så siger, det var det. Det var det liv ude på landet. Så kan han selvfølgelig ikke, men så har jeg gjort, hvad jeg kunne, for at hjælpe ham. Og så har jeg det egentlig fint med det. Men det finder vi ud af. Og det bliver så ikke det sidste læs, kan jeg se, for jeg når ikke rundt her med det her. Det gør jeg ikke. Det kan jeg tydeligt se. Men jeg når et godt stykke vej. Det er slet ikke det. Og her har jeg faktisk kørt. Ja, så kan det egentlig godt være, at jeg kan nå det alligevel. Nu slår jeg i hvert fald lige den der fra. Sådan, så skal vi bare lige have den startet op igen. Nu vil det jo være mega træls, hvis jeg ikke når rundt. Det tror jeg ikke, jeg gør. Men så henter jeg et læs mere. Og så tager vi lige det også. Og så har vi jo... Ja, jo. Det... Hvis det kun er de der små trekanter og firkanter, så tror jeg egentlig, at vi overlever, at det ikke har fået gylde. Ja, der er lige... Der skal måske bruges, hvad... 500 liter hernede i hjørnet. Det er ikke ret meget. Det kører jeg ikke herned med den her kæmpe maskine for. Fordi den er... Nej, der mangler også derovre. Ja, der mangler derovre også. Nå, jeg drøner hjem og henter et nyt læs, og så får jeg lige det sidste givet i en fart. Så tager vi lige netop det sidste. Alle de små helligdage, dem kører jeg ikke rundt for at tage. Jeg tror, at vognen den kan jeg køre ned og tømme nede på den anden rapsmark hernede, som er blevet en lille smule forsømt. Men vi mangler kun lige det hernede. Så er vi faktisk færdige med den mark. Så har vi da nået en lille smule i dag, og så er jeg lige spændt på, om Nils Hansen han har fået kørt alle mine maskiner ned til grisene, om hvor mange grise han har nået at få kørt. Jeg ved, at han faktisk er i gang med at køre lige nu. Så det bliver lidt spændende at se. Nu tror jeg, at det er blevet dækket sådan rimeligvis. Og så skal vi slukke den. Vi kan godt fornemme på det hele, ikke? Og det her, det Så er jeg på vej ned ad verdens mest humlede vej. Og den tilhører faktisk Nils Anton, kan jeg lige hilse at sige. Så skal vi lige have den her pakket ud igen, og så skal jeg bare lige... Det her, det gælder egentlig bare lige om at få gyllevognen tømt. Det er det eneste, der skal. Ja, så selvfølgelig også at gøde. Men... jeg bruger ikke noget GPS eller nogen ting på det. Så er vi i gang med det. Og jeg tror, når jeg kommer op i den anden ende, så er den faktisk ved at være ret tom. Fordi der er egentlig et stykke vej, fordi det er en rigtig, rigtig stor mark, den her. Jeg tror faktisk, at den er større end min mark 34 derovre. Den ser ikke så stor ud herfra, men der er faktisk en lille smule mark over på den anden side af bakken. Så stor det er den, det ved jeg. 50% har vi tilbage, 17.000 og et eller andet liter. Så det er en 34.000 liters tank, 34.500. Så er der også en fin kran oppe på taget der. Det er jo nok, hvis man ikke har en pumpe. Jeg ved ikke, om den kran deroppe, den egentlig pumper hurtigere end gyldepumpen hjemme i Nils Anton. Det må vi jo prøve af en dag. Der kom Nils Anton med et læs gris. Mega godt. Det var godt, at han ville køre de grise der, fordi den blev faktisk lidt træt af at køre rundt med den anden der skulle sælge dem. Så det er fint nok, at vi lige kan skifte den til det. Det er super dejligt. Nå, 26%. Sådan, så er den ved at være tom. Så vender jeg lige rundt her, så tror jeg ikke, vi kan gøre ret meget mere ved det. 0% og 0 i tanken. Sådan, så skal vi bare lige have den klappet sammen. Op med den. Og fold. Så må vi hjem, så må vi hellere få slukket noget af alt det lys her, så kun nøjes med at have det tændt, der sidder heromme foran. Og så skal vi lige have noget blink på taget, det er nødt til at... Sidder der også det på gyllevognen? Det gør der. Mega godt! Så kan vi godt køre. Vi kan køre ret stærkt ud på sådan en mark her, der er sået. Eller har været sået i hvert fald. Og den er egentlig rimelig jævn. Det er så en lille smule værre, når vi kommer hen til den vej her. Der er nok nødt til at tage farten af, hvis jeg ikke skal... rystes rundt som en milkshake. Ej, den er ujævn. Sådan, der kom Nils Anton lige igen. Så har han lige fået dem læsset af. Det var godt, så kan jeg begynde at passe griser hjemme i stedet for at have en anden en til at passe dem. Det er også lidt rart, at man selv har en lille smule styr på, hvad der egentlig sker. Kan jeg vide, om jeg kan komme rundt her? Det kan jeg ikke. Jeg er nødt til at køre lige ud. Og så er jeg nødt til at bakke op af vejen. Eller jeg kunne selvfølgelig bare køre om på marken og vende, men nu vælger jeg lige at bakke heroppe af i stedet for. Det tror jeg faktisk også, det er en lille smule hurtigere. Sådan. Så skal jeg hjem og se, om Nils Hansen, han har flyttet alle maskiner, eller hvad han lige har. Han kører nok op med den der lastbil igen. Sådan. Så er vi faktisk færdige med den mark. En dags arbejde, så super dejligt. Så skal jeg lige have fundet et eller andet sted og sætte det her kæmpe træk. Jeg ved ikke, om jeg kan stå herhenne. Nu står der jo også en masse af mine maskiner herhenne. Der står faktisk 3. Hvad står der over i den silo derovre? Ingenting. Der ligger en palle. Hvis jeg lige flytter den, må så ikke, at jeg kan bakke gyllevognen herind. Kan jeg ikke? Den kan vi smide herover. Op på den gamle vogn her. Må ikke, hvis jeg nu kan vende her, det kan jeg jo selvfølgelig. Det er alt for stort det her til at komme rundt med. Men så er jeg nødt til at vise mine driving skills. Eller mangel på samme. Nej, de er der. Se, sådan, så er der vendt rundt. Og så skal jeg lige helt over til stakittet her, så jeg lige kommer udenom min såmaskine. Så skal jeg bare bakke efter den silo derovre. Så kan jeg ikke lige dreje skarpere, kan jeg mærke. Egentlig en fin størrelse silo. Jeg kan godt lide de her køresilo, der ikke er så voldsomt dybe. Der må egentlig gerne have været en lille smule kortere for min skyld. Og så er den bare heller ikke voldsomt bred. Det synes jeg rigtig godt om. Fordi det hele, det er normalvis i farming, det er så kæmpestort. Det skal det selvfølgelig også være på store gårde. Men nogle gange... Der har vi en Nils Anton gående. Den her, den kører jeg lige om med, fordi nu skal jeg jo lige... Hvor skal vi... Jeg kører om og ser, om den kan stå heromme, hvor alle de andre maskiner står. Så har vi det hele samlet. Jeg ved godt, Nils Hansen, han er ligeglad med, om jeg sætter den et andet sted. Sig mig, Kan jeg vide, hvor mange uldpaller, der skal fyldes her? Nu står der pludselig 3. Åh, han er ikke blevet helt færdig. Der står min vandvogn faktisk. Nå. Ved du hvad? Jeg slukker lige for mit roseblink. Den tror jeg faktisk, jeg kører ned med nu. Jeg ved ikke, om Nils Hansen han kom hen, fordi at han lige... om han ville et eller andet, eller om vi skulle ind og spise, eller hvad han havde tænkt sig, men... Nu tager jeg lige den her vandvogn, så. Det er jo en af de ting, det skal jo gøres. Så slipper jeg også for det i morgen. Så på med den, og på med slangerne. Sådan. Og det synes jeg jo ikke, jeg skal bruge den store klasse til. Det er det vist spild af 435 hest og slæbe en vogn, der egentlig kun kræver, hvad? 50 måske, hvis den er fuld. Sådan der, ud og have den spændt på. Vi sætter lige slangerne på, fordi ellers så bremser den jo ikke. Og den vogn her, den er jo kendt for at blokere på hjulene, hver gang jeg prøver at bremse. Sådan. Den drøner jeg ned med. Og så kan jeg jo lige gå rundt og se, hvor langt de er kommet med byggeriet dernede. Så det bliver super spændende at se, hvor langt de er kommet, eller om de overhovedet... Der var Nils Anton. Nå, det kan være, jeg lige skal fortælle ham, at jeg kører derned. Det kunne egentlig godt være, at jeg lige skulle det. Det gør jeg lige. Nils Anton, jeg drøner lige ned med... vandvogn der, så kommer jeg hjem, og så finder jeg bare lige selv på et eller andet og spise, når jeg kommer hjem. Ja, super godt. Vi ses om en times tid. Så drøner jeg lige dernede. Jeg skulle faktisk lige have haft noget vand med, tror jeg, fordi jeg kunne lige mærke min hals, at... Sådan, og så lige noget roseblink på. Sådan. Faktisk ikke ret meget lys på sådan en traktor, så det hjælper ikke engang noget at hæve den her. Det kunne jeg jo lige gøre sådan, der i hvert fald ikke i mit synsvinkel. Så er den væk. Nå, jeg drøner ned med den her, og så ses vi om et øjeblik. Og når jeg så kommer hjem hernede fra, så er jeg simpelthen nødt til lige at gå ind og afdrage noget af det lån, der det her glemt, det skulle jeg faktisk have haft gjort. Eller nej, det skulle jeg ikke have haft gjort, det skal bare gøres i dag. Men må ikke, at det går, hvis jeg lige starter min bærbar op, når jeg kommer hjem, og så lige... for det overført. Jeg håber egentlig også, at Nils Hansen han har sat maskinerne ret pænt om, så det er til at komme til. Fordi vi skal jo ret snart i gang med at fodre grisene. Det er godt nok godt mørkt. Kan man vide, om der er nogen hernede overhovedet? Nå. Det ser det ikke ud til. Jeg må nok hellere blinke alligevel. Hvad?